Skal vi huske dig healing? Ja. Og der er ikke liv på kæld. Jo. Nej. Men der er healing. Altså liv på kæld er fedt, men healing ud af første kiste og spawn, det er næsten bedre. Ja. Ja, true. Ja, det kommer an på, hvad det kommer sammen med. Hvis nu han sniper sammen med. Minis og tag eller minis og SMG? Ja. Oh, okay, jeg viser mig. Knocked. Nice. Åh, oh, jeg havde selvfølgelig også kun 100. Jeg løs ikke. Prøv at lade ham komme ind, jeg har en trap mere efter. Ja. Hvad fuck har han, han skal lige på af? Få han lige, jeg vil gerne åbne døren her. Åh, oh. Wow. Det er flyttet. Det er så godt, ikke det? Okay. Det var ikke. Der er en eller anden nok. Jeg havde 3 traps op spawn. Somehow. Det er de ikke tilfreds med. Nej, det tror jeg ikke. Hvor de andre, de er på toppen. Den sidste op på toppen. Fed. Hold da, Riz. Midt ud i det hele. Oh, en flint. Ui, ja. Nå, ja, det er rigtigt. Jeg havde ikke glemt alder. Skal jeg til at kigge efter pistoler også? Ja. Gabe. Okay. Det kan vi også. Big pump og minis. Not too shabby. Åh, for sanden er der en, der skal hiles. Jop. Der er lige blevet rebootet den. Okay, så fanger jeg lige 3 sløvfisk i træk. Skal vi gøre den. Wow. Og der er fuld. Nej. Hej, hvor han. Han er bare... Han er nødt. Han er en maniac. Han har bandaget sig selv og nødt. Nice. Nej, de gik lige efter mig. Nej. Han er flint, hvis du lader sådan en, Jesper. Ja. Yeah. Og han er sgu... Oh, sneaky. Han er sgu inden ham der. Fuck. En lille ninja turtle. Simpelthen. Jeet, han er flint. Oh. Han får nades nu. Det bliver han glad for, tror jeg. Han, han er ikke nogen mand. Ja. Veldig nice. Jeg hører folk i en båd herovre. Lige på vej. Fedeste det var dengang, der var launchpad, man kunne skyde folk med deres glider. Ja, så de bare faldet ned. Kæmpe third party. Og spørg sig selv. Der er en her med mig, der lever. Ja. To døde her. Der er nogen, der har de der dumme nogen der. Ja, der kommer en helt op. En nok. Så for satan er en Star Wars gamer. Bagved. Ah. Hul ud i vandet. Der er hugget. En skal ud i, der er to nok ud i vandet. Jeet. Ah, du har ramt. Ja, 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 ja. Fire flint sådan hunting, så er der krat det med trickshots. Men også med 4 flints, ikke? Man kan altså lave en ondeste one by one helt ja, hurtigt. Han har måske mig her. Jeg kommer ned. Vi står bare og kigger på hinanden. Ja, den er nok. Vi står bare og kigger på hinanden, nu er det sjovt. Okay, jeg blev fuldstændig laseret her, okay. Han er hvid deroppe, han er hvid deroppe, han er virkelig low. Han er meget HP her med, okay. Jones sitter den. Jeg blev sniped en anden ind i zonen. Jeg troede det var alle dem vi fejlede mod eller. Han måtte komme på progress, men der er en der skyder de der. Ja, yeah, hvor er du henne? Der er to op. Nej. Fucking hell. Ja, nej, det var til ham. Ja, okay, det er også sygt nok. Han løb. Okay, der stod også to. Han løb i en trap. Han skal bare først, og det kostede ham. Shaker. I fighter stadig, tror jeg, gør det, ikke? Nej, ja, de... Nej, det var... Okay, det var dig mod 4. Okay. jeg tror, de begyndte at fight dernede til, ja, det... at varme den ene. Det virker sådan. Det er flint, flint for meget, vil jeg sige. Okay. Der er for meget, der skal reloades. Den er noteret. Så går du der, du bare fløj hen, hvor man så ikke har loadet hunting. Måske en rigtig sniper, for en hunting også. Så hvis den, man tager high ground der, som rent faktisk... Så skal du bare have 2 flints og healing og en...
En hunting on. Okay, okay. To flints, det er ikke ret i med. Hvad er det for noget rookie noget? Okay, okay. Vi kan også sige, at hvis vi finder flints, vi må ikke lade nogen flint ligge. Ligge, ligge. Okay, den ligger godt lige. Det er en god okay. Så må vi sådan fordele den mellem os, indtil vi... Så skal vi flint til. Så skal der godt nok findes flint, så vi har fem hver. Yeah, det bliver rigtig godt. Der er ikke andet healing her. Eller andet. Okay, okay, jeg gør ikke noget ved din ven, skulle tænke på. Der er en på mig med en shotgun. Ja, yeah, kommer. Rigt. What are you doing, mate? Der kommer jeg ind med grenadloven, så det vil jeg kortene. Ja. Væk. Dø. Han er ramt. Han er knocked. Hans mate kommer også. Han er hvid. 1 HP, nice. Jeg har ikke skud. Det er uheldigt tidspunkt, at du tager på skud. Han er, han er 1 HP. Ind i kornet et andet sted. Hvad er den? Lige ved siden af dig, bag dig. What the fuck? Okay, ah, han er derude. Sådan. Der er sgu da også på tide. Der var en. Nice. Kom der, Lu. Den er lige der. Vi hopper over med den. Nice. Det kønne har bare meget liv. Fed. Oh. Ja. Jeg ved ikke hvad det der det var. Jeg har lige den medkit. Jamen vi har masser af liv her. Jeg ved ikke med mere. Ej, nu skal vi lige have dig her først. Så der var lige cornfight. Det må man sige. Vi har da nakket ret mange herovre. Du hoppede over ham, kønne. Ja, men så kunne jeg ikke finde ham bagefter. Jeg har ikke fundet en flint nok. Nej. Det er lidt tjerne. Sorry, må du prøve, der er en flint nok. Ui. Den skal samles op. Der nu er den. Oh my god, han er 75 lyd ham her. Ej, du heldig. Det blev toffifis. Så har du stadig en kalender. Nej, jeg har sådan, jeg ved, der fik sådan en kur med en masse slik. Det var fucking lækkert. Jeg spørger mange lover, der er på den i hvert fald. Det er sådan en special edition, jeg har fået lavet. Den fortsætter hele året. Ja. 365 dage. Det er noget af en kalender. Wow. Jamen, jeg har lige reddet dig, tænkte jeg. Ja, jeg har lyst til at høre. Jamen, jeg har ramt ham to gange med en famas. Jamen der Jesper, har du det godt derovre? Det er spændende. Ja? Og han er muted, okay. Ja. Han er muted? Ja. Nå, der er en til herovre. Okay. Så du bare sidder og råbte for hjælp, eller hvad? Jaaa. Ikke han ramte 100, han stod ja, og healede. Det er lige noget skub, mate. Knocked. Vel nice. Her er sådan nogle nade. Han er low om der, nice. What? En knocked. Er de taget bare løbet? Nej, den ene han er lige her. How stupid do you think I am? Jamen han lavede en masse lyd, og så sætter han som en snemand. Jeg tror jeg ikke, jeg opdagede. Er han både? Er der nogen, kommer en RPG i ryggen på os? Jeg giver det bare ind, han fuck. Okay, ramme ham 31 ved hovedet. Han er flint. Det er et helt andet hold. Okay. Han er ramt. Han er low 1 HP. No. Sådan. Han er også bare knocked. Okay. Wait, wait. Hey, come on, snipes. Ram nu. Holy shit. Oh det my god, jeg fik den grenade. Nå, det var ikke jeres grenade. Nej, nå, det er en anden, okay. Åh, den ene er slidt derinde. Der er to mand op, så. Kommer. Skud nogle andre også. Der er en med i ryggen også. Det er helt andet hold, det der. Kommer ikke ind. Ja. Den ene er ved. Helt op. Okay. Prøv lige, ja. Jeg gør lige sådan noget drastisk her. Ja, men jeg lige har fat i kortet.
Sådan en god hatten. Wait. Oh. Knocket en. Knocket en af os. Oh fuck, jeg er jo ikke for gangen af den her. Oh fuck. Nej, der slap af mange skud han med den der. Mange om bare. Jeg tror han er død nu. Godt du. Han er død. Big 23. Ja, men du elsker at se det. Åh. Oh. Ja. Yeah. Okay, de drop der. Okay. Okay, jeg skiller simpelthen igennem den der væg. Okay. Det er, ja. Det er jo heldigt. Så du, jeg skyldte igen den der væg der? Lad os se det. Oh man, det er sådan, oh my god, kønne. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg skal måske lige bruge et race igen, men jeg kravler ind, så det... Okay, jeg kan heller ikke komme ud. Saki, bare lad som om du spækkede Jesper der. Bare tys. Bare lige, ja, det var da skide godt. Det var da ingen, der så. Oh, Kobi. Yes, ramt ud af det. Ja, det er nok. Oh, han er slidt, han er travlet. Er det nogle big shields? Ja, det er jo lige ude i storm. Ja, de kommer til at synes, vi er jo en fremtid lidt mere. Ej, hvor er du langt ude i storm. Han er nok den ene helt op. Bare lige se, hvor mange der er tilbage i alt. Han er død om det andet. Der er en tilbage. Han er derude. Kom ind, mate! Kom ind! Det kan han ikke nå. Nej, det kan han ikke. Kom ind, han har floppers. Han er det, han løber der. Vi skal se hans rejse. Ja. Det er H.C. Andersen. Er der healing nede på ham der? Nej, det er der ikke. Ej, han skal langt, han skal hele derovre. Mate, du skal ikke stå og loot. Han er stadig floppers. Det er en Luffy. Det står Luffer. Har du flere? Ja, han har flere. Oh. Han er ind. Jeg har bare ned på Flint nok. Ja, yeah, han kommer ind. Ja, Flint har lige snart at komme ind. Ja, han står kigger på mig og sniper ud i zonen, okay. Ja, jeg ramte ham. Ui! Hvis det havde ramt ham. Ja. Oh. Ej, med flopper sådan noget. Ja. Men jeg tror, den går ind. Ja, der er fandme mange. Jeg bruger det her trick til at fyre en jans box. Ja, han kommer op. Nå. No. Jeg ved ikke, om det er en... Det var din trap. Han går bare ind. Har han bygget op? Nå. Han er op. Du. Nice. Oh, jeg glemte at crouch. Ja, tag min. Nej, det er fint. Jo. Han er connected. Tag den. Okay. Nu er der pres på jo. Ja, skal jo gøre noget med den. Du har ham. Jeg gjorde det ikke. Hej. Han er venlig. Han er venlig. Nej, det er han ikke. Wow, det er ikke særlig venligt, det der, mate. Det er faktisk big dick move, anti-venligt. Ja, det er faktisk. Jeg gik måske... Næh, her. Så må han da lade være. Fucking bitch. Så troede jeg lige, at jeg havde fået en ven. Og så er der sådan en der. What the... Wow. Det var Jesper, jeg ville gøre. Nå, okay, det er okay. Som sagt, var lukket. Ej, hvis vi får en hver, vi skal næsten i Skype. Ja, det skal vi. Ja. Ej, det var så ærgerligt at ramte ham der, der fløj ned, men så havde han åbenbart masser af shield. Men man skulle... Ej, okay, vi havde så mange flits der. Jeg flåede bare big time mod dem der. Jeg troede ikke, det er ikke. Ej, det var også... Altså, du troede, det var vores nades. Det var uheldigt, kan man sige. Ja. Jeg er mest overrasket over, hvor mange floppers han havde til at komme ind. Ja, jeg mener. Han har haft sådan, det ved jeg ikke, 3 stacks sikkert. Vi var twins, så jeg troede faktisk, at vi havde noget, men nej. Nå, han gik også og pickaxe-vinkede. Jamen det er det. Det er vi har samme pickaxe-backblink og skin. Og så ville han alligevel forråde mig. Nå, tavlig. Ja, det er det altså. Kan det ikke være bekendt? Nej, ikke heller ikke. Jeg er til en golden boy, kom og bliv pickaxed. Åh, han er slidt. Der er 3, der er mange. Åh, okay, ja. Han er low, ja. Nej! Ej, det er så sad.
Din karakter er helt glitch. Jeg kan ikke se din rammedyr. Nå, okay. Det er lidt spændende. Det kan jeg. Nå, jeg kan godt se. Okay. For det er sådan nogle magiske rensdyr, på mig. Man skal tro på julemanden, for man kan se dem. Ja. Og jeg tror på julemanden. Eller... Hvor skal vi ind, Jesper? Måske. Giv mig noget godt i den kise her. Jeg får en sniper! Jeg mistede mit skud. Ej, han havde en kom. Åh, der er sin, ja, okay. Ja. Yeah. Der er tre mænd på samme hold i samme hus. Og så får jeg en sniper. Ja, jeg får en... Oh my god. Okay, det er på samme. Okay, det er to forskellige hold, okay. Ja. Fandt vi lidt, det er ikke så slemt. Nope. What the fuck? Ja, det er lidt utroligt. Jeg har belootet det hele nu, har vi det? Er der kiste herinde? Tror jeg ikke. Alt efter, man skal bruge streamdækken til, der for de fleste er det med 15 knapper mere end rigeligt. Ja, folk går på den der mast ting. Hold da kæft. Ja. Nå, det er den ene, men de får dem op igen, kan man sige. Men det er bare sådan en advarselsskud. Ja, at vi... Du kan sagtens ramme. Så de skal ikke pige igen, de skal bare flygte. Jeg er kommet ned på os. Så er de zipline. Gamers. Så er han bare zipline væk. Ej, hvor de... Hvad er det, de har gang i? De... Jeg ved ikke, hvad de laver. Han er hvid. Han er deroppe ham med en flint, eller hvad? Jeg bruger deres egen vej op. Det opdager de aldrig, det her. Oh my god. Tak. Nå, så er jeg svendt ud, der. Han røg ned. Han er 1-0-V. Nice. Der er det, jeg lige... Jeg ligger, jeg står i zone og tager skade og alt muligt, men jeg er lidt ligeglad. Nu tager jeg lige en toffefi på den. Ja. Mm. Ja, det er svært faktisk. Lidt ligeglad. Hmm? Vil jeg have din flint? Nej. Jeg tror, at du er hvide. Han er lidt meget lille, med. Edit. Knocket. Løber 3 derovre. 4. Et 3 kan faktisk ikke løbe. Nå, okay. Der er en her. Ja. Ah, der rammer mit flag ikke. En, der bare går mere på ravnen. Han er løb, han er nok. Men han er der, prøver at komme op. En er ramt 180 i hovedet med en flint. Okay, der er stadig en helt oppe i top. Fuck, der er egentlig på mig. Oh fuck, okay, egentlig på mig. Ouch. Vi skal bruge armen også. Han er ramt lidt skjold. Han er low. Ej, du vil det. Nej. Vi skal op i luften, tænker jeg. Skal lige bruge kalderens mats. Ja. Skyde nogle af træerne, der var sådan lidt, hvad der rundt omkring kønne. Jeg er ikke nogen af jer. Ja. Ej, hvad er det for et tidspunkt, der kommer sådan en storm på? Hvis I bare hopper lige ned her mod mig. Ja. Så I ser ham. Ingenting at se. Nej. Ej, det er sådan en storm der. Jeg kunne den eventuelt også lige fjerne sådan. Jeg tror ikke, han har mats nu. Yeah. Nej. Så sat. Ja. Hvad bygger han et tag for det her, altså? Ja. Hej. Vi chase. Oh. Jeg tænker, jeg prøver bare all in med sniper, så må jeg se om... Jeg finder nogen bag, så han tager... Tak, oj, Jesper, han prøver... Jeg er absolut lige ikke, mate. Ja. Veldig nice. Altså sådan en situation der, jeg forstår ikke, hvorfor de ikke bare giver op. Altså hvorfor prøver de så længe, lang tid? Han blev bare på en eller anden måde bare vente sig for at løbe ud i stormen. Ja. Så kan det sgu være det. Hele hans, alle hans mates sidder også og spækker og sådan noget. Så der må være nogen, der bare råber sig død over. Kom nu, vi skal charge i seng. Oh my god. Mathias, jeg kan ikke nå et game mere, hvis det er, du skal spille så langsomt. Åh, for helvede, Mathias. Først sindssystem, så tager han en grenade launcher frem. Ja. Jeg tror også, det havde en bedt køttet, som kom deroppe. Det havde jeg også. Men så kom jeg langt ned, så tænkte jeg, okay, han stod sådan lidt ud i det åbne, så tog jeg sniperen frem, og ville skyde. Så skød den ikke, og så nåede jeg ikke op på flint. Så det er sådan lidt uheldigt. Byggede han inden, eller efter du ramte jorden? Inden. Han byggede sådan et tag ovenover. Ja, okay.
Hvad er det for en rumpe? Oh my god! Så vil jeg skudte en af de der Star Wars mand, der står nede. Og bare har en på. Ej, det er fortjent. Ej, han... Det er også fortjent. Det er ufortjent. Og lige åbne testen og få minis. Og et eller andet våben, jeg ikke nåede til. Kommer han og ravner på ham. Der var den. Det kunne have været the one, det her Jesper. Det kan stadig være the one, kønne. Nu laver jeg ikke den der. Det er rigtigt. Den er nok. Ui. 180. Han fløj bare væk. Hvor fanden må han af? Han fløj længere væk. Ej. Ramte... Barbte en. Jeg har en flint. Nice. Der ligger en ekstra flinter. Vi har alle sammen flint. Det er så meget. Nej, er det ikke flere? Ja, det er... Tag Ren Jesper, eller skal jeg ikke? Det kan jeg godt. Okay, der var en guldskar også. Åbne op. En flopper. Drenge, jeg har ikke nogen shotgun nu. Nu har vi begge to. Eller alle sammen to hedder det. First try. Ja. Og jeg hoppede ikke ud igen. Jamen det er det. Ish. Nej, hvad sker der? Du havde også en. Jeg mistede en mandepøn. Hvorfor har du ikke kan finde ud af at blive en båd? Det ved jeg heller ikke. Nej. Nå. Ja. Oh shit. Nej. Så en rams. Se en oppe. Knockede ikke. Oppe, nice. Den kommer ned. Ja. Nice. Knock. Er der et bål her eller andet sted? Jo, ja, det er brugt. Ah, det er vel. Det gik godt nok. Godt stå. Det er sådan ikke brændt i det. Så nu fejler de. Ish. Oh, ups. Ja, rip 300 wood. Oh. Jeg tror jeg kunne stoke det, så starter det fandme igen. Det var voldsomt. Det... Ja, det var heller ikke meningen. Men altså... Ja, skete er skete. Åh, snestorm. Det kan være vores opportunity. Det kan det faktisk. Og måske de skyder på det. Eller hvad? De skyder. Nej. De skulle ikke se det her, kan de? Der er en, der skyder noget, det kan jeg høre. Ja. Bare byg hen over dem, fordi de higer nok ikke lige op. De spiser for mig. Oh shit. De, bliver det her også spiser? Hvordan er det spiser? De spiser helt ned. Det gør det. Fuck. Jeg kan jo ikke se jorden her. Nej, du ser den marker. Den marker. Oh my god. Okay. Jeg prøver at bygge op igen. Jeg ved ikke, om nej, det var ikke rart. Fokus på det. Nej, det er sendt marker, det var klogt. Men også lidt sent. Jamen, jeg troede, jeg havde tænkt slange, faktisk. Men We are not smart. Nope. Det er mig med the biggest brain. Okay, hvordan ser de mig? Hvad er det, min pickaxe, der lyser? Jeg ved ikke, du må ikke flå helt zone for den her. Der er nogen, der pusher mig. Var det ikke. Please, lad mig komme ind igen. Lad mig, hvad har jeg gjort dig? Når stormen starter, er jeg er nok død her. Der er et hold på mig. Den var over på den anden high ground, for at tusen uger, vi sidder her. Jeg har ikke været med. Der er et helt hold på mig med SMG'er. Det ja. Jeg er ikke. Kåre, Anders Eders. Der skal også være nogle gamerhold, altså. De kunne da godt lige gå ind og bare fight, i stedet for bare sidde i hver side. Det var, du skulle hele sakke der, Jesper. Hva? Bandage gun. Jo. Jesper, hej. Hvordan? Oh my god, han kunne godt have lov til efter det her. 63, jeg ved ikke om det ramte, der var nok. Jeg tror, det ramte nok. Ja, de sidder og racer. Har du noget at spray med? Nej. Skal du prøve at komme op? Hvor er han her? Han røg op, tror jeg. Han røg ud. Den har I den her. Han er lige dernede. Where are you getting in? Der er to. Yeet! Veldig nice. Hvorfor må jeg ikke gå med til det sjove? Der er fire, der jagter mig med SMG'er, mens der er snestorm. Skybase virkede ikke, men der kom mange kældes her til sidst.
Really nice.